Hej hej, velkommen til. Mit navn er Brian. Du er landet på Den Danske Brunbasse, min kanal. Jeg har sat mig ned, fordi jeg har lavet noget sammen med Svante Brink, der hedder Brink og Brundal. Og der har vi simpelthen haft 5 streams op, hvor vi forsøgte at samle penge ind. Og de 5 streams, der har jeg forsøgt at tage højdepunkterne fra de streams, og så simpelthen klippe det sammen til noget, der fyldte knap så meget. Nogle af streamsene er gået bedre end andre. Lad os bare sige det sådan. Nogle af dem er stadigvæk utroligt lange, hvor man bare sidder og tænker, ja okay, jeg kunne tage luftpauserne ud og sådan de der overdrevne pauser og visse ting, der ikke var nødvendigt at snakke om. Og andre er faktisk nede på næsten ingen tid. Så ud af, altså vi plejer at streame en hel time, så når man ser det på den måde, så synes jeg faktisk, at jeg har gjort det okay. Dette er klip nummer 4 ud af 5, men det er nummer 4. God fornøjelse. Sådan der, så lykkedes det. Så spiller det, endelig. Sådan der. Ja. Vi er forsinket. Og 6 minutter forsinket. Boom. Nå, sådan kan det jo gå. Sådan kan det jo gå. Teknisk. Men nu er vi her. Ja. Yeah. Penge bare. Dag. Nightbot, jeg kan godt lide Nightbot. Nightbot kan vi godt lide. Den har en bot. Jeg stod faktisk uden på døren og ringte på, og så, ja, du havde ikke lige... så jeg, hvor slem han var, så kørte jeg ikke. Du havde ikke lige nået at registrere den besked, jeg havde sendt til dig. Nej. Nu tager jeg lige og tjekker min telefon næste. Ja, så det ikke opstår igen i hvert fald. Så ikke sammen igen. Så du bare kørte hele vejen til Aarhus, for at kunne se en lige bleg Svante, der kom ud og sige, yes. Nej, ikke lige i dag. Ja. Der er Svante der. Også inde. Der er jeg. Og hej Thomas, kan du høre os? Jeg kan høre jer. Og vi kan høre dig. Det er fantastisk. Vi kan ikke se dig, men vi kan høre dig. Penge på. Ja, men det er helt fantastisk. Du skal jo have lov til, hvis vi siger hashtag reklame, så kører du simpelthen teksten for dig selv, for det er jo dig, vi reklamerer for på sin, kan man sige. Det kan man godt sige, og det gjorde du også. Det gjorde jeg også. High five. Yeah. Okay, han knaldte ud ind i bordet. Op igen, Thomas, og så kører du din reklame. Værsgo. Yeah. Der er 25% rabat med koden GALAXY25 inde hos Gubia Hosting. Få god hjemmeshosting og god support. Yes. Ja. Yeah. Tak for reklame. Tak. Ja, tak for reklame. Awesome. Det vil jeg snakke med dig om. Jeg ved jo ikke, skal vi lige hurtigt sige, hvordan er det? Det kan man donere et valgfrit beløb. Der kan man ikke ringe ind. Og ellers... Barcelona! Jeg kan bare huske, at den ville blive af et eller andet. Sorry guys. I'm an old dude. Yes. Yeah. Det var da, vi vandt over hele Europa. Nå, jamen altså, tysk. Ja. Ja, det gjorde vi det faktisk. Vi var faktisk lidt svedige dengang. Ja. Vodka kommer af det slaviske voda, der betyder vand. What? Og oprindeligt er det faktisk registreret... Så det er faktisk okay at drikke det? Det skal jo være sundt. Vand er sundt. Ja, du skal have 2 liter vand om dagen. Det er, du skal have 2 liter vodka om dagen. Kosmetiske og medicinske produkter. Jamen, alt går jo fra... ja, alt går fra at være... medicin til overforbrug. Ja. Og det er sådan lidt sjovt. Du har en bred viden og en lille smule om alting. Ja. Det er fedt. Det er fedt. Skal jeg så bare tage stille? God stream. I forhold til det, han lige har sagt, ikke? Jo, Tingberg, han siger, at man skal kun sige noget, når der er noget fornuftigt at sige. Jamen altså... Brian, hvis du kun skulle tale, når du havde noget fornuftigt at sige... Det er det, jeg mener. God fornøjelse med din stream. Ja. Sæt bare herovre. Nå ja, men skal vi så snakke om magtens tredel? Det tror jeg så ikke. Magtens korridor, det var det, du sagde, ikke? Nej, magtens tredeling. Ja, korridor, ikke? Nej. Nå, okay. Jamen, så ved jeg ikke. Nej, ikke. Vi skal ikke til at snakke om lorteparforhold. Nej, okay. Jeg tror, det var bare noget, du fyrte af, fordi du kunne. Nej. Lidt ligesom, night, but... Men det er slet ikke derfor, den er. Okay. Men hun kan faktisk bare stadigvæk smide folk ud. Ja. Men tro det eller ej, drenge, på jeres Discord-server, som det jo så må være i dag. Ophir-chatten var der også noget, der hed. Ophir, det var der også noget, der hed, ja. Ja, jeg ved ikke... Hvor har jeg levet et mærkeligt liv? Ja. Og så var der... Nå, men ikke desto mindre... Dyr. Punktum. Men jeg skulle til at sige, fordi større lokaler betyder, at vi kan simpelthen... Have plads til jer. Have plads til jer, flere folk og flere folk. Eller større lokaler. Okay, det er kommet til at lyde mærkeligt, for jeg kommer til at sige større lokaler, større mennesker. Ja, og større plads. Men større fest. Større festivitas. Ja, det var en god en. Den tror jeg bare, man skulle gå ud. Ja. Større lokaler, større fest. Hvorfor? Og moral, det er også godt. Især når det er dobbelt så godt, så er dobbelt moral. Ja, dobbelt moral, ja. Havde du ikke en skjort? Jo, det havde jeg, men jeg havde også en lidt... Det,
Den skulle stryges. Den skulle stryges. Det magtede jeg ikke, dengang jeg var på vej ud af døren. Så jeg har en lille brumbas indenunder. Ja. Og selvom jeg ikke er det. Jeg er old school hip. Jeg kan godt lide, jeg bliver spurgt, om jeg simpelthen får penge fra kommunen for at passe på dig. man skulle nogle gange tro det. Ja. Jeg ville nogle gange også ønske det. Ja, det kunne gå til Galaxy. Det er faktisk ikke helt fjollet, det der. Kan du ikke gå hjem og spørge? Gå hjem og spørge? Der er ikke nogen, der spørger derhjemme. Du må da hænge kontakt med. Der er lus. Jeg kan lige tage min lus. Hvad har du? Nej, nå, okay. Har du en tømmerlus? Eller et eller andet, haft dem over bakken. Jeg ved ikke, hvordan hun har vendt. Hun har i hvert fald haft... Jeg håber ikke, du ser det her, fordi ja, der kommer nok lige om lidt nogle spaseord fra mig, for det her, det der... Hun har gået med, på en eller anden måde, har hun haft lange fingre, der er anderledes der end de andre fingre. Der kører mange sjove kommentarer hen, så jeg ved ikke, jeg ved ikke, om hun har lavet sådan en Spider-Man-agtig ting. Nej. Hun har haft, så da hun har vendt den her plade om og ned på stegepladen. Vi må lige have noget hurtigt andet at referere til, fordi Brian har kørt mange tanker omkring, hvad jeg kunne udstille. Sigte fingre og sådan noget. Ja, det er, så har man da også været sådan lidt underligt. Jeg kan stadigvæk se det. Nej, men jeg ved heller ikke, hvordan det er sket. Tre klo. Men ikke desto mindre har hun formået at... Ja, og lægge dem under et eller andet sted. Jeg tror, det var, fordi hun gjorde sådan til en gang Brøndby-fans. Og så lige der to midten strittet selvfølgelig, ikke? Og så er der nogen, der går hen. Ja, jeg skulle sige, at Anton han skriver... Ja, det gør det jo. Jeg tager mig altså lige en tår vand. Ja. Vi er sund, når du skal i tis. Jeg tror kun, det var mig, der lavede sådan noget fjolleri, og det er rart at se det der. Det kan jeg godt lide. Børneteam. Fredagsbio. Jeg er løber og ses. Er det to zoner for Rådhuspladsen? Nej, så er det Jylland. Og der er også... Mors? Ja, Nykøbing. Nej, ikke Nykøbing. Nykøbing, Sjælland faktisk. Ja. Og så er der så også Nykøbing... Falster. Ja. Der har han faktisk også tilknytning nede på grund af et sommerhus. Ja, ja. Og det var ikke bare fordi han købte det helt forkert. Han troede han købte det i Nykøbing, Sjælland, og så var det på Morset. Så stod han bare og tænkte, det var lige godt grov, det var ikke der, jeg ville bo. Nå, så må jeg jo købe et andet hus ved siden af. Ja, men altså, rige forældre, du ved, jeg er fandme på hold, der. Ja. Donere raffen! Det er sådan noget med, og der. Men der er kommet lyd på af lidt mere højere klasse. Det der med, at de skulle stå og bruge deres stemme til fyldsalen. Det tror jeg ikke, hvis det skal være helt rigtigt, så tror jeg stadigvæk ikke. Jeg tror Sebastian snyder. Men jeg tror, hvis det skal være helt autentisk... Den der lille pigestemme der. Jeg tænker, hopper du ikke over på Discord og ser, om han er der? Det er ikke rigtigt, jo, så kan du få svar på tiltale. Nej! Og så vælter det bare. Jeg trykker på knappen. Er klar? Hold jer for øvne. Det kan eventuelt godt være, Sebastian, den har noget at tilføje. Nej. Han kom der. Dammit, han og tør så, godt. Så er det store spørgsmål så bare, om han er total robot i dag, fordi der er lidt knæs med forbindelsen. Og han sidder og græder, det er stejt. Jeg kan høre, hvor fæsende den han har, ikke også? men jeg skal høre snud. Ja, men der var et tidspunkt i en af vores tidligere forestillinger her for sådan en uge siden, hvor de glemte at tænde min, så jeg blev nødt til at råbe det hele op. Okay. Så trængte du til en øl bagefter. Eller to. Jeg er ret sikker på, at jeg tog ud og drak en øl bagefter, ja. Sådan. Men nu har vi jo Brian med som sådan en lille flue på væggen. Han kigger op, jeg ved ikke, hvad han kigger. Jamen, jeg sidder bare og lytter til jer to, forsøger at billede mig det her forskellige ting, I snakker om. Nemlig... Og indtil videre, jeg har ikke sagt andet, det var hyggeligt. Og det er sådan noget, nu har jeg set, vi krammer det. Nej, det lyder dejligt. Det var rigtig gode donuts. Var de rigtig gode donuts? Det var rigtig gode donuts. Det var virkelig gode donuts. de var faktisk så gode, vi ikke kunne spise op. Det var faktisk lidt skidt. Ja. Ej, det var jo sådan lidt skuffet over, så det der kunne jeg godt lige have taget en med hjem til mig, eller sendt en med posten og sådan noget. Nej, det er roligt. Den var nok ikke blevet... Lad mig sige sådan... Så PostNord. Ja, sandsynligheden for det havde overlevet PostNord. Det er simpelthen rigtigt. I kunne måske have sendt dem en GLS-pakkeshop, eller DAO 3565 eller sådan noget. Ja, så har jeg i hvert fald haft noget hurtigere, vil jeg sige. Så kan være, du har. Men hvornår joined du dem egentlig, Sebastian? Jeg joined dem lige efter, de havde set fodbold. Nå, okay. Eller altså set basket. Jeg havde jo... Det var det samme stykke, ikke også? Men det var bare sådan, lige inden vi begyndte at have forestillinger, og så har vi jo en masse prøver på det. Vi prøver igen. Nej, du synger stadig falsk. Vi prøver igen. Nej, du synger stadig falsk. Sebastian, kan vi ikke få dig ind og synge, så de andre ved, hvordan de skal synge, for de synger stadig falsk? Nå!
Det er godt ret, det er godt ret. Vi kan have lov til bare, den er inde på stregen. Med en underdog. Vi holdt medlem vi. Og vi var de eneste fire, der klappede ud af holdet selv, når det var lidt mere scoret. Det var meget nice. Tydeligt, at vi var... De var så meget på udebane. Det tog vi ud og ledte efter noget at spise. Gik det bedre den sidste gang? Nej. Nå, det gjorde det ikke. Jeg synes... Altså, hvad mener du? Jeg synes sgu, det gik meget godt. Jo, okay. Den her gang fandt vi noget at spise. Der var det altså, der synes jeg også, vi rundt, før vi fandt noget. Åh, oh, ja. Vi kom til Dallevalle. Ja. Jeg vil sige, vil jeg lige Sebastian en snak, og så er jeg madsnop bagefter. Yes. Ja, jeg vil, altså, du har også rigelig grund til at være madsnop over den restaurant, vi valgte. Sådan pizza i det der buffet. Så jeg godt på, du er ikke helt tyrkisk alligevel, men du er sgu meget lækkert, egentlig. Nogen vil jo påstå, at pizzaen er fra Tyrkiet. Jeg er også pomfritter. Og ja, meget lækkert. De er også fra Tyrkiet. Nej, jeg har lige fundet nu. Jeg kunne godt mærke, at jeg blev en madsnop. Jeg har fået for meget god mad på skolen. Okay. Altså, jeg havde lyst til at sådan gå ud i det der køkken og sige, kan jeg lige få lov til bare at låne en pande? Og så følgende ingredienser. Så fik vi også en lille øl, og så, så sagde vi tak for i dag. Helt vildt lille, men det var nuttigt, og det smagte godt. Men vi har haft et godt meetup. Ja, og det, den måde vi egentlig ville lede hen på det, hvis jeg kunne snakke. Jamen det gik egentlig meget godt. Henlede eller lede hen på? Det jeg ville lede hen til er... Det var helt andet. Men altså fire? Eller fire? Så. Ja. Ikke otte. Og to af dem kom jo så til at ligge efterår, vinter. Og to af dem kommer til at lægge forår og sommer. Yes. Og så derudover, så har vi så også en form for meetup i vores kære supernova. Ja. Yeah. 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 Supernova. Boom, bang, ding, dong. La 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 la. Yes. Så hype Nova. Vi er glade for Nova. Ja, jeg er super glad for supernova. Super. Nova. Yeah, okay. Joken er lidt død, men virker stadigvæk. Det gør den. Den dør aldrig. Den dør aldrig. Det er super godt. Nej. Nej, det er super. Nova, nemlig. Nova. Yeah. Lige til at sige, vi er jo næsten snart igennem december. Det er vi jo også. Det er vi glade ved. Det er rigtigt. Og det er forfærdeligt. Nej, det er tosset godt. Stresset tid. Nej, det går så stærkt. Nej, jeg stresser sgu ikke. Jeg holder ikke jul i år. Nej, jeg siger ikke, du gør, men andre. Jeg holder aldrig jul, så der vil jeg sige, nej, du stresser heller ikke. Det er godt. Jeg er blandt nogle gode mennesker her, der ikke stresser. Det er fedt. Jeg stresser totalt over andre, for de stresser. Du kan godt høre, hvordan jeg sådan smidt af på Sebastian. Du har stoppet med at holde jul og sådan noget. Lige om lidt, altså. Jeg stoppede gaveræser. Det var det, der gav mig allermest stress. Det var det der at skulle ud og købe de der forbistede pakker. Til januar holder vi et meetup mere. Yes. Eller holder vi et meetup igen. Hvad vi lige skal, og hvor det er, har vi faktisk ikke styr på endnu. Det har vi ikke styr på. Nej. Lige præcis er netop det, jeg skulle til at plukke, er, at er I medlem af Galaxy. Så kan I jo være med, og det koster jo kun 75 kroner at være medlem. Om året. Ikke om ugen. Ikke om måneden. Det er om året. Lige præcis. 75 kroner om året. Hvem kan ikke lige smide det? Og så lige tage med på sådan en oplevelse. Møde os alle sammen og sige hej dag og tryk nogle... Og måske eventuelt slutte af med en god krammer, hvis du kan finde ud af det. Og hvis ikke du kan slutte af med en god krammer, så kan du bare stikke poten. Eller slutte af med en god øl. Ja, eller hak mig en lusse. Det kan man også, det er jo bedre. Fordi det var en god kamp, du vandt. Nu vil award-vindende skuespiller Sebastian Sørensen, som du måske har set i Skovens Dronning, han er fra kanalen Sebastian Sørensen, og fra kanalen First Take Films, for uden næstformand i Galaxy, forklare dig, hvad du får ud af et medlemskab. I Galaxy. Sebastian Sørensen, ordet er dit. Tusind tak, Svante. Det du får ved at være medlem af Galaxy er følgende. For 75 kroner om året får du et medlemskab til Galaxy. Dette medfølger adgang til vores 4 meetups hvert eneste år. Og en gratis billet til Supernova. Og hvis du er rigtig heldig, M plus 1. Og selvfølgelig et super dejligt netværk, fyldt med fantastisk søde og dygtige mennesker. Det var det. Sagtens. Jeg bliver lige rettet af Thomas. Det er simpelthen et valgfrit beløb. Du må have en rigtig god aften og rigtig god weekend. Hej, I lige måde. Hej. Vinkerhøj. Hej. Det var mig.
Jeg kan sagtens høre det. Hygge, hejsa. Ting at lave til nyt op. Der kom en donation. Det var Allan Pedersen, der smed en 50'er. Oh ja, tak Allan. Mange tak, Allan. My friend, my friend. Eller überfyrste. Ej, ej, Igor. Nu sagde du ikke, han hed Allan. Hvorfor siger du så? Ej, ej, Igor. Jo, men det er fordi, at überfyrste, ikke? Igor. Du ved godt, ham fra... Hvorfor ikke i dag? Nej, det er fordi... Det er fordi, at jeg har haft Nej. Jeg har haft en kæreste, og jeg fik en datter, den hed Ida. Så det var lidt forkert, så skal jeg sige Igor. Okay. Ja, har du aldrig set, hvad han hedder? Det er Draculas undersåt. Nej. Igor. Ej, det er løgn, mand. Der var noget, jeg vidste, han ikke vidste. Igor, det er sådan en krøbling, der kravler hen mod døren. Yes, sir! Okay, nej. Og åbne. Det har jeg slet ikke. Nej, jeg kører lige færdig, så du kan få en idé om, hvem Igor er. Jamen, det er derfor, jeg helt... Du kan ikke bare komme og sige, hvorfor siger du ikke i dag? Eller i morgen, eller på torsdag? Det er derfor, jeg er helt mindblown. Ja, det er derfor, jeg virker ikke. Jeg vil gensagte lige. Sådan, ja. Sov. Du var da træls at høre på. Nej, nu skal I se. Jeg har sådan en mute-knap, men så muter så også begge to. Det er så ikke så godt. Hvad kan jeg pille ved, som jeg ikke skal? Så vågner han op igen. Prøv at se, så er der liv i, den igen. Ja, med Anton Rudik, jeg er svandt, der jeg kan se, at stop working. Jeg fandt et område, hvor Brian vidste noget, jeg ikke vidste. Det er altså sjældent, det er sådan her. Det er virkelig sjældent. Så high five på Brian. Yeah! Og så er den fest over. Nej, men det er bare fordi, jeg spørger noget andet. Altså, ja. Men det er rigtigt. Igor, men fyrste, det var for at komme tilbage til Allan, forresten, det var sådan set derfor, den kom, ikke også? Men det er min überfyrste, og så er Igor. Yes, master! Ja, jeg vælger. Ja, og så sender master lige 50 kroner til mig, så skal jeg sige, ja. Nå, ja. Ja, ja. Uanset hvad, Allan, tusind tak for det. Det er fedt, at du gider donere 50 kroner til Galaxy. Booyah! Er det så her, jeg skal komme med mine referencer fra tidligere med Tarzan? Og nu er jeg med. Nej, du er ikke med stadigvæk. Det er jeg sikker på, at du ikke er. Du kan godt glemme det. Sort-hvid film. I den forbindelse kan jeg lige plukke totalt noget andet. Nej, det lader være med. Vi kører sidespor lige. Nej. Vi har ingen retningslinje i dag, vel? Nej. Det er bare ud over stepperen. Jamen, det er egentlig velkommen. Det var egentlig en reference til noget, som vi sådan lidt kommer til at sidde for. Hvad er det, han sidder nu så? Hvad drikker jeg? Gæt en flaske. Gæt, hvad jeg drikker. Vi har ingen sponsorer her. Men gæt en flaske. Men gæt, hvad jeg drikker. Men den er under vinkel, så der er ingen. No birdies. No birdies. Den er ikke i Rasmus. I gætter den aldrig. Sådan der. Ja, det gør I ikke. Men det kan være, at de kan drikke, når de kan se, hvad farve væsken har, når den kommer op. Jamen, det kunne de jo næsten gætte på grund af Nej, det kunne... Nej, du drikker lige under vinkel. Det må jeg håbe. Du kan egentlig godt se noget. Nej. Okay. Ja, jeg vil sige, at Anton Ulrik, han redder os godt, fordi han gør netop... Ja, nævn ingen navn. Det er nemlig rigtigt. Der skal ingen reklame på. Han siger nemlig, at det er en populær læskedrik fra en dansk producent, navngivet efter en dansk by, nævner ingen navne. Og her vil jeg så faktisk lige... Der må man så sige, at han har jo fuldstændig ret. Ramt den lige røven. Sikkert er et sprog, du fører det, unge mand. Hvor kommer det fra, unge mand? Du får ikke mere drik til dig. Nej, men det sagde kommentatoren jo om John... Nej. Om John... 200 kroner fra Lonnie. Fra Lonnie. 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 Tak for det. Lonnie. Det var en Lonnie. Og det var liker den lige, og så ind på face med den der. 200 kroner. Det var da svært. Undskyld, jeg er helt hyped. Ja, det er altså, det plejer jo der. Det plejer at være dig, der smider det. Nu har jeg det. Tak for det, tak for det. Har jeg da lige noget at leve op til dig. Ja. Jeg tror bare, jeg tager noget vand heroppe, for jeg trænger lige til en nedkøling. Men man, jeg kan ikke huske, hvad han hedder, men... Nej, det er ikke en ham, det er en hende. Det er Lonnie. Ja, men tilbage til det, hvad vi snakker om før med... Medskaberne den her sodavand, der har været på landsholdet i både håndbold, fodbold og basket. Så er det altså tilbage. Og det var ham, som... Ja. Du forsøgte at referere til. Men det var ikke ham, jeg forsøgte at referere. Men det var det ikke alligevel. Jo, men det var John, der ramte den lige i måsen. Det var der, du skulle bruge den myrknap. Nej, for måsen er det. Jo, men lige, jo, måske det er væsentligt pænere end det andet. Ja, Thomas spørger, om der er nogen, der ved, hvem Lonnie er. Jeg formoder, du ved, hvem Lonnie er. Det gør jeg faktisk lidt. Hun er en elitesvømmer og kajakroer. Og så bruger hun fitnesscenter helt vildt voldsomt.
Så det kan være, det er hende, der skal være med til at udvikle den næste sodavand. Det kunne da godt være. Det ved jeg faktisk ikke. Hvis man nu er så sådan totalt meget derude, hvor altså, der, det er jo en sportssodavand. Det er det jo faktisk med druesukker. Og så er han væk igen. Der sker noget i chatten. Ja, men det er fordi, jeg skulle til at sige, det er simpelthen Anton Ulrik, der lige kørte dagens ord, som er en Connie-knogle. Lige præcis. Det var godt. Så det var Connie-knoglen, jeg lige lagde fra mig. Det var godt. Connie-knoglen er væk. Netop. Mobiltelefonen. Som jo i dag er sjovt, vi egentlig ligefrem kalder mobiltelefonen. At den ikke bare hedder telefonen, som den lige også gør ved mange, fordi der er jo ikke nogen, der i dag ved. Der er ikke ret meget telefon over den længere. Nu rejser jeg mig lige op, og så tager jeg lige min fastnet. Han er old school, der er godt nok lige lidt stå på, men det er lige møg. Det er simpelthen for ej, det er så fedt det der, mand. Den skal op i skærmen. Op i skærmen. Den der er stå på, fordi det er et støvet, det er et antikviart, vi. Det kan ikke gøre, hvad vildt det er faktisk. Kan du se, hvad logo det er, der sidder der? Ej, det er danske statsbaner. Jeg har simpelthen en gammeldags drejeskivtelefon. Det er fedt. Jeg har set et klip. Der er en, der stiller deres børnebørn. Prøv lige at ringe op på den der, og de drejer bare hele tiden, og de fatter ikke, hvordan dalen den skal bruges og sådan noget. Det er bare monsterskab. Hvordan sender jeg et tweet? Hvor mit hashtag? Men jeg synes bare, men der skal godt nok også drejes igennem, hvis du lige skal. Det er bare, jeg kan bare huske det. Mine forældre, de havde sådan... Goddag, er det Alexander Porsing fra Danmark har talent? Nå, ja, eller er du sød at stille mig om til slagteren? Jamen den her, det var faktisk før. Det var før den her. Ja, så. Drej hårdt. Drej hårdt. Udenbys. Kan du give mig totalslagteren op i... Du skal ikke lytte med, Bente. Du skal ikke lytte med, vi ved, hvor du sidder dernede. Det var telefonmutter, der lige fik den besked. Det kan jeg faktisk godt sige dig. Det sjove er, at i Horsens, på Industrimuseet, der er et industrimuseet i Horsens. Ja. De har en købmandsgade, ja, hvor de har gammeldags drejetelefoner og sådan et board, så du kan sidde og lege telefonopstilling. Ved du hvad, det fede er det hele, ikke også? Du behøver slet ikke skal så langt, så længe du bor her. Den gamle by, de har også en central... Har de det også? Ja, de har sådan en bygning, de faktisk har dedikeret telefon. Og der har du nemlig også den her central mutter, og så kan du tage en telefon rundt omkring i huset, og der er faktisk pænt mange, men du skal selvfølgelig have nogle af dem, der er connected. Så det der med at rende rundt og løfte røret et stykke tid, så lige skal du høre telefonmutter, hun siger, ja, det er centralen. Hvem vil de gerne stille sammen til? Kan du stille mig om til bageren? Ja, så gerne. Nej, det er altid med fornavn og efternavn. Og nummer? Ikke altid. Det kommer ind på, hvor stor byen var. Ja, okay. Hvis det var en lille, så vidste du godt, at 82... Bær Poulsen, det var 82. Det var nummer 8 eller nummer 26. Ja, ja. Men der var jo også det der med, når du kom så ud i byerne. For eksempel, hvis du skulle ringe til Aalborg, så var det 90. Lidt ligesom vores CPR-nummer, skulle jeg til at sige. Men det hedder postnummer. Der er så mange. Jeg tror faktisk, er det nu, jeg skal fortælle noget lidt vildt om min barndom, at det er, at jeg faktisk der delvist er vokset op uden TV. Der er noget galt i Danmark, du bømme. Altså, der er endnu en referat, ikke? Eller referation til en sang der, der passer utrolig godt ind i her. Og det her, det kommer til at få mig til at lyde så meget ældre, end jeg er. Men man skal bare huske i det her tilfælde, at jeg voksede op... Har du lige taget drejtelefon op? ja. Det var en drejtelefon til dem, der ikke forstår, hvad det egentlig var for en hemster gemse, han havde fremme. Det var en drejtelefon. TV eller sådan noget. Så beslutte jeg, at vi så TV, så så vi film, og det betyder simpelthen, at vi kørte hen på tanken og lejede en moviebox. That's old school. Ja. Nej. Det har jeg også gjort til. Ej. Det gjorde jeg også til en af mine første dage. Ej, og så hævde vi et fjernsyn, som vi ellers ikke brugte til noget, som så simpelthen stod oppe i et skab. Så hævde vi den ned, og så tilsluttede vi movieboxen, og så kunne vi se en film. Ej, hvor skægt, mand. Det har jeg så gjort. For min første dag, så havde jeg inviteret drenge over, så kunne man lege 3 film og så en moviebox. For vi har ingen VHS, men vi har en TV. Det er altså lidt for skægt. En moviebox, det er en video. En VHS-afspiller, som er pakket ind i sådan en plastik, så du kan tage den med ud og transportere den sikkert frem og tilbage. Og så kan du få sådan nogle VHS-bånd til dem, der ikke ved det. Den kan du proppe ned sådan en der, så er der en hel film på. Det bringer så mange minder frem, det er da helt rundt på gulvet. Men det var ikke det. Og det er simpelthen... Booyah! 25 kroner. 25? 25.
nu. Nå, men så. Nå, men der er 25 kroner. Der er mange gange op til tog. Men jeg kan også se, en del. Standard. Jamen, jeg sad godt og kiggede ned, sådan, men jeg kommenterer ikke noget, fordi det er sådan, du skal selv bestemme, hvad du der. Du plejer at sætte noget mere. Har du glemt et 0, eller det er en joke, du kører, eller et eller andet. Men er det så overrasker dig selv, du kan. Der mangler da et 0. Nå, ja, så må vi sende nogle flere gange. Mm. Vi har jo hele. Vi er foran. Nej, vi er gået over tiden. Vi er ikke gået over tiden, vi er bare gået over normaltiden. Vi er gået over normaltiden, ja. Ja, fordi i dag, der tænker vi kører på, indtil I ikke gider se på os mere. Ja. 3 år senere. Okay, jeg vil gerne på potten. Med fra starten, men det er først nu, han spytter noget ud. Nej, jeg tror bare, det er nu, han kom ind. Jeg tror bare, min hjerne var i andre bølger. Ja, det. Skål. Der er samtidig, at Brian, han kan sige mange dumme ting på kort tid. Han tiger lige stille. Skål. En eller anden årsag, så kom Yoda lige ind i billedet. Drikke vand, jeg vil. Ja. men altså, what say you? Ja da. Yoda. Yoda. Ja da, Yoda. Nej da. Okay da. Så lad gå da. Tak da. Hun er så vundet af to Yoda. Altså, to Yoda. I stedet for en Toyota. Så en toy Yoda. Altså en legetøjsudgave af Yoda. Det var bare ondskabsfuldt. Det var USA. Tror du, hun lagde serien? Det skal jeg nok love dig for, hun gjorde. Ej, det er ikke okay at stalk. Nej, du må ikke stalk folk. Nej, det må man ikke. Det har jeg selv hørt. Mm. Det er ikke sjovt at være udsat for. En far siger til sønnen, nu kommer stalken med din lillesøster. Søn, du er den idiot. Her vrimler byen med dejlige tøser, og så går du i seng med stalken. Det. Ej. Dyre sex, det er fedt. Ja, dyre sex. Det er forfærdeligt, alle de referencemelodier, jeg kan i dag. Ja. Ja, du giver mig helt op. DeLorean, hvad har nu DeLorean gjort? The Mandalorian. Nå, jeg tænkte bare lige DeLorean. Det er jo DeLorean, ja. Tilbage til fremtiden. Wow. Where are we going? We don't need roads. No, we don't. Because we're going back in time. Der er 2 muffins i navn. Den ene muffins sagde, nej, det vil vi blive opdannet. En talende muffin! Det er faktisk bedre end de der 2 kor, står ude på marken. Sådan en ko siger moo. Ej, det skulle jeg lige til at sige. Den, ja, okay. Hvad sagde den store skorsten til den lille skorsten? Det er noget med røg at gøre. Du er da for lille til at ryge. Det var en meget klog skorsten, den store. Ja, jeg vil okay, synes, okay, at okay, penge okay, kassen. Okay, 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 okay. Ja, hvis du trykker på bestyrelse. Hvor er det fedt. Mange tak. Tusind mange tak. Tak til alle der, jer. Derop, ja. Ja. Tusind tak. Det er så fedt der. Og han liker den ind på facen. Copyright Brian Booyah. Vi liker den ind på facen. Tusind tak for alle jeres donationer. Det er også en ære at være her for det jer. Det gør det så meget nemmere for os at være her og lave det her. Og endnu mere nemmere bedre, for os. Lettere. At lave Supernova og gøre det endnu bedre. Glæd jer til 2020. Supernova 2020. Sæt stort fedt kryds i kalenderen allerede nu. Han kan allerede kalenderen. Så lørdag den 6. juni 2020. Sæt et stort fedt kryds. Som den er optaget-agtig. Den er ikke til ære for andre end Galaxy Supernova. Yeah, baby. Hvis man er medlem og har lyst til at skal af med nogle penge. Og støtte yderligere, kan vi også bare kalde det. Men hvis man har lyst til at skal af med nogle penge, så kan man gøre det den vej, i stedet for bare smide dem ud af vinduet, eller bruge dem på chips, eller kola, eller sodavand. Og så vælger man faktisk selv, om det skal være hver måned, hver tredje måned, eller årligt. Eller hver 14. dag. Eller hver 14. dag, eller hver uge, man eller dagligt. Man kan bare tage mobile pay og donere hver dag, så får Thomas noget at lave. Det er han også. Nå ja. Så bliver jeg nok træt af min telefon til sidst, for jeg får notifikationer hver gang, der er nogen, der donerer. Så ved Thomas, men vi kan lide ham. Tak Thomas, nu tror jeg fremover, jeg skal til at sende en krone hver dag, bare for. Det er 365, ja! Yeah! Du donerer, vi like, vi her. Sådan. Der er en større opdatering større. Af Galaxy's hjemmeside. Ikke mega. Og ikke gigant. Jo, bare, men også mega bare gigant større. Den kommer til at blive rimelig sprød i forhold til vandet. Det kan være, at vores Galaxy's hjemmeside går supernova. Ja. Den eksploderer og bliver sådan stor og vildt. Mega, mega, ultra, ultra, mega, ultra. Ultra, mega, mega, ultra. Ja. Ultra, mega, mega.
Og med de her ord, så simpelthen, vi vil runde. Tak fordi du så med på det her Brink og Brundal, som desværre ikke er her mere. Der kommer noget andet fylde i stedet for. Det er også okay, det skal også være plads til. Det jeg sådan set vil sige her, det er bare, tak fordi du så med. Det var dejligt. Hold den flyvende. Den kan altså åbenbart godt falde ned en gang imellem. Så hold den lige flyvende, ikke også? Møj bedre.